Videoen er betalt og sponsoreret af Knorr Snackpot. Så er der selvfølgelig også ham der, der bare er ultra doven og ikke gider noget som helst. Mor! Hvornår er der mad? Hvorfor svarer hun ikke, mand? Jo! Så er postmand hvad her? Jeg slukker lige for det der i baggrunden. Hvad så guys, og hjertelig velkommen til den her video her. Dagens video er igen sponsoreret og betalt af Snackpot. Snackpot, det er en lille nem snack, man kan spise, mens man eventuelt venter. Nu har jeg ventet på den her pakke her. Der er også nogle af jer, der får lov til at vente på noget lignende det her. Snackpot, det er en snack, man kan spise. Man skal bare lige tilføje noget kogende vand til. Vent 5 minutter. Smid låg på en gang, og så er den egentlig cooked and nice to go. Den holder 100, hvis man lige, der man lige har lyst til lige en slags sådan en lille snack, lidt eller nudler og sådan noget der. De er rigtig nice, og der er med flere forskellige smag. Det her er med bacon and onion, det er personligt en af mine favoritter, dem jeg har fået. Man kan også få med carbonara, med pesto, man kan få bolognese, der er alle mulige sjove nogen. De findes i de forskellige supermarkeder rundt omkring i landet. De skal lige prøves, fordi de er grinerne. Man tilføjer egentlig bare kogende vand, og så er den der. Det er rent god med mad. Faktisk omega lifehack. Hvis man tager carbonara, tilføjer lidt mere pasta, så har du faktisk en omega god aftensmad næsten. Det kan anbefales. Hvad hedder det? Snackpots kampagne, den er det her, der hedder ventetid er snackpot-tid. Og ventetid, det kender vi mange gange, især inden for gaming-verden. Der kan være, hvor vi er på vej ind i en kamp. Det kan være, at vi venter på vores team, at han bliver klar, fordi han lige skal ud og ordne noget for sin mor. Vi venter på respawn, fordi vi er døde i warzone, whatever. Der er ventetid på mange former. Der er også noget ventetid her, fordi jeg har her foran mig noget, som har været længe ventet. Der er blevet brugt rigtig meget ventetid på lige præcis den her pakke her. Lad os se, hvad der gemmer sig i den. Jeg tror, der er mange af jer, der også kommer til at vente længe på den her selv. Den er lidt i limited supply, og det kan man nok sige, det er nok på grund af mange årsager. Der er jo selvfølgelig de ting, vi kører igennem lige nu med corona og alt det der shit der. Så det, der er en hel masse ting, der gør, at blandt andet den her ting er lidt svært at få fat i. I kan nok godt se på titlen, hvad det handler om. Okay. Play has no limits. Guys, jeg har modtaget den helt nye PlayStation 5 endda før alle andre. Den udkommer officielt i Danmark den 19. eller sådan noget, så det er i morgen, over morgen. Så det er der, den officielt udkommer i Danmark, men jeg har fået den før tid, fordi at PlayStation lige sender den, og det er virkelig, virkelig fedt. Men inden da, så i min gamle video, som der også kørte her på TV'et, så er det altså, at jeg lavede en giveaway sidste gang, hvor der var et gæt på, hvor mange gange det tog mig for at lande et bottlefield med en snackpot. Og der var rigtig mange kommentarer på den video. Jeg tror, hvis jeg lige går ind og tjekker kommentarfeltet her engang, jeg tror faktisk, no cap, bror, den ligger godt og vel bagefter Fortnite-sangen, som så har 3 millioner visninger. Men den har, Fortnite-sangen har så 7.000 kommentarer. Den her, den har en brøkdel af viewsene, og den har 2.000 kommentarer. Så der er rigtig mange, der har givet gæt på, hvor mange gange det tog mig for at lande en snackpot. Men vi skal finde ud af, hvem de tre heldige vindere er af 50 snackpots, fordi at, det var det, man kunne vinde. Så det finder vi lige ud af først, før vi går i gang med at snakke om den her PlayStation her. Hvad så sammen? Nu er vi kommet på min computer engang her, og jeg har selvfølgelig også min snackpot her ved siden af, men den har faktisk fået lidt mere end de 5 minutter, den skulle have. Skal vi lige se? Prøv at se, det er altså kartoffelmos, det her. Det smager så legit nok. Det der, det er røvgrineren. Men, det vi skal finde ud af, det er, hvor mange gange tog mig for at lande den snackpot der. Hvis jeg lige går ind i min map her, jeg er nemlig så god, at jeg gemmer alle mine videoer her. Og hvor har vi den henne? Vi har snackpot der. Så har vi alle mit råmateriale her. Og nu skal jeg lige se, kan jeg finde det klip, hvor jeg prøver på at lande min snackpot? Hvis vi lige går ind på videoen en gang, vi har den her. Det var ham der sad og ventede, var det ikke det? Jo, det er ham her. Ham der ikke holdt fokus. Der landte jeg min snackpot efter mange gange forsøg. Hvor mange gange tog det egentlig? Jeg har klippet noget af de gange ud, så det var sådan en ren gættekonkurrence, folk de har foretaget sig her. Jeg tror, vi har klippet her. Det har vi den gang. Skal vi lige tælle en gang? Vi kan se her. Jeg har min kammerat i baggrunden, der sidder og snakker. Hør den lige her. Skal vi se, hvor mange gange vi lander? Jeg ved det faktisk ikke engang selv. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11,
12. 13. Okay, det er 13 gange 2. Så vi skal ind og finde en kommentar, som siger 13. Og der er sådan nogle YouTube comment pickers. Så det er nok den bedste måde at gøre det på. Filter duplicate users. Include replies. Nej, filter comments based on specific text. Hvor mange gange var det, vi sagde? Var det 13? Og hashtag viser 13, så ser vi, om der er nogen, der excludes. Ja, det er sådan, skal YouTube comments. Alright, skal vi se, om der er nogen. Amount of unique commenters. Okay, der er 95, der har gættet på 13, ser det ud til. Vi siger her engang. Random comment picker. 13 forsøg, og pas, det kommer, når der er konge. Let's go. René Nielsen. Pick another winner. Vi skal have en mere, Det bliver. Sebastian Gyldag, det tog der 13, og min yndlings er carbonater. Der er fandme også en carbonaterfyr der, mand. Det er eddermandme i orden. Pick another winner. Og den sidste bliver... Kachoflen. Bro, vi ved alle sammen, du brugte 13 forsøg. Ja, bro, vi ved det alle sammen, mand. Vi ved det alle sammen, Kachoflen. My man. Og det var så de tre vinder. De har gættet rigtigt. Jeg brugte 13 forsøg. Det vidste jeg ikke engang selv. Men det ved vi nu. Jeg tænker bare, at vi skal hoppe tilbage. Til PlayStation. Vi har den her. Jeg går ud fra, det den her kasse med modtagende. Jeg tror ikke, det er sådan en special edition YouTuber unboxing crate. Der er nogen, der har fået sådan en glasplade, hvor de har fået den i. Der har vi den jo. 8K, 4K 120 FPS og HDR står der på den. Det der er med de her next generations konsoller, fået den nye Xbox blandt andet. Men det der med de nye konsoller her, det er jo, at det er den næste generation af konsoller. Sidste gang, der kom nye konsoller, det var for omkring 7 år siden, godt og vel. Der kommer ligesom med 7 års interval, kommer der en refreshment. Og det er fordi, at der går cirka de der 7 år, inden der hardwaren den begynder at være alt for sluppen. Nu var der også det specielt, at der kom en Pro-version af PlayStation sidste gang, PS4 Pro. Det var der jo ikke med PlayStation 2 eller PlayStation 3. Så kan man kalde PS4 Pro'en var jo nærmest en 4,5. Men den her, den har helt nyt hardware. Og det der er lidt spændende ved den, det er, hvis man skal gå lidt nørd i den, så har de nye konsoller faktisk Ryzen hardware. Og Ryzen hardware, det er AMD's CPU'er og AMD's grafikkort. De er fuldblående AMD, dem her, hvilket vil sige, at konsollerne har mere end nogensinde før været tæt på at være en PC, lige PT. Det er så en rigtig billig PC med lidt billigere komponenter. Men det bliver næsten ikke mere PC-like, end de er lige nu. Man kan også slå mus og tastatur til, dengang jeg spillede konsol. Der kunne man kun spille controller. Nu kan man spille mus og tastatur, hvilket er ret crazy. Jeg kan se, at den version, jeg har fået, det er med diskdrev, så det er ikke Digital Edition. Der er jo en digital version, som der er lidt billigere. Men ulempen ved det jo er jo lidt, at så kan du ikke købe diskversioner, men der tænker man nok, okay, det er lige meget. Men det er det jo egentlig ikke, fordi der er nogle typer, som der køber et spil, og så vil de gerne kunne sælge det spil bagefter, hvis de ikke vil spille det mere. Lad os sige, at jeg køber FIFA 21 næste år, så vil jeg gerne sælge det for 150-200 kroner, eller sådan der kan måske få for det. Det kan jeg også ikke sælge, hvis jeg har det digitalt, så det skal man lige tænke på. Den har jo lige også kun 800 GB plads, hvilket ikke er så meget igen. Sammenlignet med, at jeg gerne have terabyte til spil, eftersom bare Warzone det fylder 200 GB. Så det er ret heavy. Men jeg har allerede fået det nye Cold War. Det nye Call of Duty, jeg har allerede fået til den. Så det skal jeg i gang med. Jeg vil faktisk ikke unboxe så meget i den. Hvis I gerne vil se mig snakke lidt omkring den her noget mere, end i den her video her, så vend på min gaming-kanal. Der kommer til at være content med både den her og den nye Xbox. Jeg vil gerne sige tak til Knorr for at sponsorere den her video. Husk nu guys, ventetid er snackpartid. Hvis I gerne vil have de nye konsoller, og det er der nok nogen af jer, der gerne vil, hvis der er nogen af jer, der ønsker dem til jul, jamen ved du hvad, flup da en snack på det imens, fordi ventetid er snackpartid er, ikke? Ja. Jeg er gået på HTX i går. Det er lidt fascinerende, at man kan lave pulver om til normal mad. Der er bare pulver, man tilsætter vand. Så er det certified drengerøv.